Sam Almansbad, som har nogle rødder i Irak, men skriver på dansk. Men med enderim. Og det er jo en sjælden ting nu om det. Velkommen, Sam. God aften. Mit navn er Sam, og jeg er 22 år. Jeg studerer arabisk kommunikation på andet år, og jeg har skrevet i cirka 7 år, 8 år, deromkring. Du er en inspiration til mine ord, nuværende situation. Du er en bestemt definition af en kvinde, der kender sin værdi. Jeg mener en moden kvinde, ikke en lille pige. Den kvinde, der vil have, men ikke behøver en G. Jeg mener en kvinde, der bruger tiden ordentligt. Den kvinde, der klæder sig afslappet, stilet og til tider kongeligt. En kvinde som dig burde være kvindens midtpunkt. Samfundets midtpunkt. Hos os mænd, så hjertets midtpunkt. Den kvinde, der kender sine grænser. Som har sit ord på plads ved at tilegne sig visse balancer. Lever i nuet, tager ingen chancer. Jeg mener en kvinde, der kender sin struktur. Der følger med et hvert tikkende sekund i sit ur. Den kvinde, som gik forbi mig, og hvis duft vækkede et mænd. Hun findes, men nogle af os vælger at være blind. Næste digt kommer til at hedde Derværende liv, nutiden og min sag. Jeg vil først forlade livet velvidende, at hjertet er rent, og hjernen er godt siddende, at jeg har styrken til at sige fra ting, som er blændende. Jeg vil blive her, jeg vil ikke dø, ikke før den dag, hvor min gode gerninger ligger flydende som faldende blad i en sø, selvom jeg er helt alene på en øde ø. Jeg ønsker at blive her, indtil jeg er bevidst omkring, at en dag vil min søn følge vejen, og min kone stadig vil bære min ring. Hold mig i hånden den dag jeg ligger døende i min seng. Jeg vil ikke væk herfra, uden at blive tilgivet for disse fejl, jeg begik mod min mor og far. Jeg vil fortælle dem, de er alt hvad jeg havde, de er alt hvad jeg vil have, og de er alt hvad jeg har. Jeg vil ikke væk, indtil mine ord bliver tankevækkende, når de får den effekt af at være hjerteknækkende. Derefter vil jeg dø, fri, ikke længende. Det med at dø er det ikke mig, der styrer. Men lad os antage, at livet er en smøg, og alligevel er det mig, der ryger. Jeg tilbeder ham, der skabte mig, diverse hemmelige skyer. Jeg tilbeder ham, der vil tage sig af mig den dag, hvor jeg svarer ærligt, direkte uden at kigge mig tilbage, hvor jeg har styr på derværende liv, nutiden og min sag. Vi oplever for det meste kun modvind. Vi taber mere end det, vi har at vinde. Vi vender ryggen til, når vi vælger at være blind. Dermed så har vi flere fortællinger at fortælle. Visse spil, som de fleste af os plejer at spille, nogle scener, som vi vælger at fremstille. Først bliver jeg venner med svagheden. Så ender vi et kompliceret forhold, i det at jeg bliver tiltrukket af hårdheden. Efter et stykke tid bliver hårdheden min eks, og selvfølgelig kommer jeg videre med ensomheden. Og nu er jeg ensomheden utro med kedsomheden. Nu er jeg single, men hårdheden tiltrækker mig igen. Svagheden bliver jaloux og prøver at være min ven. Ensomheden er i sorg og prøver at finde fejl. At vi ofte bliver styret af spillet. Vi bliver ofte styret af livet. Det burde være omvendt. Vi burde tage mere end det, der bliver givet. Jeg har nu været igennem svagheden, hårdheden, ensomheden og kedsomheden i flere komplicerede forhold. Nu tænker du, at jeg er en plager. Gør du? Men nej. Problemet er, at forvirringen ligger an på mig. Og skuffelsen vil have mit nummer. Og håbet kaster rundt med mig, og jeg falder i for det sidste trofast. Når det er der, så vil det være der hvert efterår, hvert forår, hver vinter og hver sommer. Tak skal I have.
Tak, Sam. Du studerer kommunikation. Jeg tror ikke, det er helt forgæves. Livet er en smøg, og Sam er storryger. Om lidt, så står vi derude og fyrer den føde. Men vi skal lige have en digter mere, før vi holder pause. Og det er Nina Naira, som er en dansker født i Cuba. Og derfor er hun rigtig god til spansk, og hun er gang i ufattelig mange ting. Velkommen, Nina. Encontrar una lagartija en la oscuridad. Ajenos a la matanza, dimos un paseo por los lagos. ¿Hablas de Swanovsky? Yo observaba un cuervo comiendo la mierda de un perro. Cada uno en lo suyo, envuelto con una coraza de ignorancia que protege nuestros prejuicios. Los holistas creen que el aleteo de una mariposa en el Himalaya puede afectar el clima en la Antártica. Quizás sea cierto. Mas allí, por donde los tanques pasan, gotea carne, sangre de los árboles y no hay consuelo. Buscar la verdad es como encontrar la lagartija en la oscuridad. Las uvas son de Sudáfrica, el arroz de Pakistán, los dátiles de Irán. Apoyamos la idea de las fronteras abiertas con las frutas y hortalizas, pero donde quiera que nos volvamos, todavía siguen el culo en la espalda. Buscar la verdad. Los muertos están enterrados en los periódicos, mientras nos sentamos impasibles en un banco en el lugar del paraíso, olvidando la verdad. Hej. Jeg hedder Nina, og jeg har boet i næsten Skandinavien, lidt i Sverige og nu i Danmark. Og jeg har valgt den her poema, fordi det er mig, Nils många paradoxer, som også jeg falder med den. Han taler om, vi mennesker, vi meget gerne køber og spiser med fra hele verden, datil fra Ira, ris fra Ira, men vi taler om at leve sammen. Det er næsten. Og vi meget gerne laver store konferencer og taler om klimaændring, men vi taler aldrig virkelighed om de krigen, som jeg ved, når jeg var barn på Cuba, de taler meget om Palæstina og Israel, og de taler også om russisk, nu det er Afghanistan, og det samme folk med forskellige flag, eller hvad ved jeg, eller hvad jeg ved, men jeg mener, at jeg måske har ikke så mange ting at sige, fordi mine ord vil jeg aldrig høre, men det er derfor, jeg har ikke taget nogen af mine. Jeg synes, det du siger, det jeg føler, og det er noget, som man læser hver dag i aviserne, og jeg faktisk er 43 år gammel, og stadigvæk læser jeg samme ting. På spansk, på Cuba, i Spanien, jeg har været i Dubai, samme nyheder, jeg skal nu rejse til Japan, og jeg tror faktisk, det er samme nyheder, man læser, men man lever ikke nogen for det. Så tak Nils for at jeg fik læse din digte på spansk og dramatisere lidt. Men det er virkelighed. Nogle af jer har hilst på min yngste datter, der løber rundt her. Felicia, jeg tror, du skal hjem i seng nu. Men jeg kan læse et digt om børnene. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik børn. De kom bare. Fordi de kvinder, jeg var sammen med, ønskede at få børn. Nu har jeg vendt mig til dem. Det meste af mit liv har jeg været omgivet af børn. De blev min medicin mod melankoli. Det var ikke min plan, men jeg synes, den er god. Børnene kalder mig far, og de har deres egen idé om, hvad en far er for noget. Den forsøger jeg at aflure dem. Sådan fusker jeg mig igennem.
Hvad andet er der at gøre? En far er en far. Jeg indretter mig efter forholdene, så godt jeg kan. Hykler. Den, der hævder, eller i det stille tror, at han er talerør for Allah, Gud eller Buddha, er om muligt en endnu værre hykler end jeg, der forlanger en aktie i evigheden, bare fordi jeg kender stykprisen på blæer. Man siger jo, at fuglene synger på dialekt rundt i landet. De synger sikkert også på udenlandsk. Tyrkerduen for eksempel synger vel for os på tyrkisk. Jeg har skrevet et lille digt om skovduen. Det digt er skrevet på bornholmsk. Så den her skovdue, den taler bornholmsk. Det kan jeg ikke gøre. Men måske kan I aktivere jeres indre skovdue hver for sig selv, og lade den tale den dialekt, I har lyst til. Digtet hedder Skovduen siger. Det er ikke særlig fint af dig, det der. Det ved du godt. Det ved du godt. Det er ikke særlig fint. Det er ikke særlig fint af dig, det der. Det ved du godt. Det ved du godt. Min fars armbåndsur. Jeg trækker min fars gamle armbåndsur op. I snart 3 årtier har det ligget her i skuffen og ventet på at blive smidt ud. Det var det ur, der sad på ham, da han arbejdede med dyr og sten og jord. Det er ridset og skrammet af de ting, han tumlede med, som ingen ure man ser i dag. Brunligt af kolort og gammel sved. Ramt af noget primitivt, en følelse, finder jeg uret frem af skuffen og trækker det op. Sekundviseren trager lystigt afsted. Super Shock Resist står der med meget små typer på urskiven. Jeg holder øje med viserne. På en eller anden måde virker det opmuntrende at se det gamle ur genopstå fra de døde. Viserne følger godt med. Tiden passer på en prik. Da min far var på min alder, var han på kirkegården i 8 timer hver dag. Nu er han der permanent. Han efterlod sig nogle stendiger, 5 børn og det her ur. I 5 kvarter løber spøgelsesuret fornøjet om kap med de moderne digitale ure, vi har i huset. Som om tiden virkelig var cyklisk, reversibel. Indtil min fars ur så pludselig igen går i stå, urokkeligt og definitivt. Hvad er der at sige? Jeg lægger uret tilbage i skuffen. Andre må træffe den beslutning. Og så vil jeg slutte af med et lille Nørrebro-digt, som hedder Svar på tiltale. Jeg i skidt humør på grund af en avis. Jeg, der kun behøver et glimt af min elskede for at råbe højt af uventet lykke. Når jeg ser hende komme dansende hen ad fortovet med klavermusik i hofterne, piroterer min sjæl af livsalig fryd. Et eneste smil fra hende pulveriserer alverdens fjolede papirfjolser. Eksotiske træer vokser omkring vores hus. Børnene trumler hovederne rundt i gårdene, jublende om kap med Nørrebros dyr og fugle i solen. Hver livlig morgen kan vi springe op og modtage dagen med et kys. Kroppen dirrer af energi. Jorden ruller i universet. Solen flammer og fylder hvert øjeblik med skønhed. Hvad mere kan et menneske ønske sig end sådan en overflod af lykke? Den næste digter skriver både på engelsk og esperanto.
I aften vil hun vist nok læse mest på Esperanto, hvilket jeg glæder mig til at høre. Esperanto, det er jo det mest udbredte kunstsprog, som vi alle sammen ved, blev det første gang introduceret i 1887. Velkommen til Betty. Jeg vil lige sige, at Esperanto er ikke kun et kunstsprog. Det er faktisk et sprog, der bliver brugt på mange forskellige måder. Og jeg taler det faktisk med venner nærmest hver eneste dag. Grunden til, at jeg er begyndt på det, var, at jeg er faktisk det, man vil nok kalde for verdens borger. Jeg har en meget, meget blandet international baggrund. Jeg har nået at være første generations indvandrer 2 gange, og som barn så var jeg anden generations indvandrer, og jeg var gift, indisk gift, og jeg har en dansk svigersøn, så hvad kan man ellers sige? Så for 5 år siden jeg begyndte at lære Esperanto. Det her, det handler om en meget uheldig venskab imellem 2 kvinder. Og det hedder Carolino Cannibalino. Carolino, fidelevi telefones al me, kai pacienze dum longa tempo, vi malpleniges vi ancoron. Neniu alia montris al me tian honoron confidenson. Neniu alia capables pentri tian censuran mem portreton. Neniu alia emas parolade ne attendante alian respondoin ol tu vere? Ho ve, ho! Neniu estes tiel dankema kiel vi, imago, iam vi ec diris, ke ni estas quasau clonoi, tu ne? Tu ni iom pos iom jam clonigas? Ni ambau estas mal altai, cadicetai, plue ni ambau havas mal longa tonditan buclan hararon, ca ni portas ocuviltroin. Prescau sam age ni estas. Lau professio ni ambau estas instruistino. Quancam exenigintai de longa tempo, ni ambau comforte logias solai en comfortai logeoi. Vi havas sendependon filon, ca mi havas egale sendependon filinon. Nec via filo, nec mia filino faras skandaloin. Carolina, nec mi mem electis la liberan vivon. Ne places al vi la solezzo, nec al mi. Vi tamen hodiau plendis, che mancas al vi vera amicino. Ciu mi estas ne vera amicino? Hodiau mi telefonas al vi. Kiel vi fartas? Malbone. Emocia afero estis la nascitag d'atreveno do Josefo. 30 amicoi surprise gratulis lin matene, ca mia ec edzo estes tie, ca mi devis toleri lian ceeston, ca mi devis rideti, ciam li racontis al ciu la cutimain, malbonain scherzoin. Sed compreneble, mi offeris min po Josefo. Cetere, la ex edzo poste sequis min, ca li regalis min per biero in trinceo. Imagu, li babilis quasau nia estes ancora cun logiantai kiel geedzoi. Cia arrogantezzo. Felice estes che li cun sia ciesulino baldo translociges exterlanden. Balanzante la capon mi diris al si, ciu vere?
Hove. Fakte ankaŭ mi havis malagrablan sperton, kiu koncernas mia edzon. Tamen ŝi daŭrigis. Kial vi interrompis min? Kutime mi parolis plu. Jes, rilatas al mia edzo. La filino estas nuntempe en Londono, kaj antaŭ 3 tagoj ŝi vespere telefonis al mi, dirante, ke la patro dumtage ne prenas la telefonon, kiam ŝi vokas lin. Tia maljunulo eble estas morte malsana. Ŝi memoras, kaj mi memoras la onklon, mia frato, kiu mortis sola. Imagu, la kadavron trovis nur la prizorgistino, kiam ŝi vizitis lin. Bravo lina ŝi estas, mia filino. Sed tiam mi aŭdis, kiel tremas ŝia voĉo. Eĉ post 10 jaroj da libereco, mi ne sentis min tute neutrala pri la sorto de la edzo. Do mi diris, o mi voku la policon, o mi mem visitu lin. Nek la unuan, nek la alia, ŝi malaperis. Post kelkaj minutoj mi vokis ŝin, kaj mi aŭdis, ke ŝi ploras. Mi visitu lin. Bonege. Lian adreson mi skribis, kaj mi rapide foriris. La vespera veturado per trajno kaj buso al la urbo estis malfacila kaj malrapida, kaj ekeniris mian kapon, ke mi ne bone konas la vojon. Survoje la filino multfoje telefonis kaj retelefonis al mi por demandi pri la progreso. La accumulatoro de la poŝtelefono iom post iom malfortigis. Iom post iom mi mem iĝis hysteria, do mi silentigis ŝin. Atingante la urbon mi vane klopodis trovi taksion. Kie estas la taksioj, kiam oni bezonis ilin? Finfine mi sukcesis, sed, ho ve, ŝajnas al mi, ke la ŝoforo ne kapablas mem trovi la straton. Tiam la filino revokis min. Paĉjo fartas bone. Li simple forgesis ŝalti la poŝtelefonon. Hejmeniru, panjo. Mi petis al la ŝoforo, ke li haltu. Mi pagis lin, kaj mi hejmen revenis sola. Kaj tio troviĝis kiel kutime neniu zorgema aŭskultanto. Ĉu vere? Ĉu mi nun rajtas daŭrigi mian rakontenton? Daŭri ŝi blekadis. Mi sentis min terure soleca. Ĉu vi ne komprenas? Ho, jes, Carolina Canibalino, mi fine komprenas. Fino. Tak til Betty. Det er jo Esperanto, det er et vidunderligt sprog. Man har fornemmelsen af at forstå det hele, og så forstår man alligevel ikke noget som helst. Tak skal du have.